skulle køre. Oh, hvordan? Ah! Oh, nej. Never mind. Oh, never mind. Dammit. Okay. Skal jeg prøve at flyve? Okay. I tried. You tried. You failed. Yeah. Yeah. Det er fint. Så skal du se her. Ja, der ser jeg løjer. Ej, han er der. Den skulle også være højere op. Det er fint, ikke? Ej, jeg drejer for tidligt. Jeg ved ikke lige, hvad det laver. Sådan. What a save! Har du den der? Yep. Den går opad. Den gik lige til dig. Fantastisk. Pas på den der. Har du den? Nej. Okay, jeg bliver herude. Kan jeg drift? Åh, det kører godt. Ja, ja, ja. Og jeg bliver skubbet til. Hvordan? Nej, det gør mig. Nej! Den står i vejen. Jeg skal lige prøve den der. Åh, det kan jeg nu. Jeg kan finde ud af det der backroll. Kom så. Kom nu. Ja, Jack. Let's go. Jeg har snittet den lige. GG. Okay, jeg har den. Du har den. Jeg tænker ikke, vi skal ind i ranked eller noget som helst. Nej, vi skal. Jeg tænker lige, jeg skal have nogen til nogle her games til at øve. Prøv, nej. Jeg har dem ikke. Hvad foregår der? Det er fordi lige der, hvor jeg holder klar. Ja. Der kan jeg ikke hoppe op. Nå. For jeg kan ikke hoppe op, og så bliver jeg nødt til bare at improvisere. Det går ikke. Der. Wow. Den går næsten ind. Kan jeg gøre sådan der? Nej. Okay. Perfekt. Perfekt. Har du den der? Har du den? Nej. Ja, tak. Nice, man. Så der kommer bare rundt om dem. Prøv lige at overveje det. Den når lige at snitte den. Jeg tror ikke, de havde regnet med, at jeg ville ramme den sådan der. Det er noget, du æder med mig også lige. Ja, jeg nåede den lige. Du har. Altså, jeg synes, det fungerer okay på kontoret. Det er det eneste, jeg er god til, det er det her. Nej. Jeg er helt over i deres side. Jeg kan stadig ikke finde ud af lige at drifte eller sådan noget. Den flyver jeg for. Jeg prøver. Nej! Du er min side. Det var ellers close. Jeg kommer ned af. Nej. Det er fint. De kan ikke noget. De duer jo slet ikke til noget. Okay, jeg ligger op på siden. Okay. Nej! Han! Faktisk er den, mand! Hell yeah! Altså, det går okay, synes jeg. Det går okay. Hvordan ser jeg at tabe det der? Okay, 190 point. Jeg elsker dine videoer. Det er glad for at høre, mand. Det er mega glad for at høre. Nå, du har to slår. Jeg har den. Jeg kører. Nej. Jeg er bedre. Nå, GG. Kan man lave Slime Ranger? Hvad betyder det? Slime Ranger, det er et spil. Okay, har du den der? Yep. Nice. Den ligger også bare godt til dem. Ja, jeg har den. jeg stoppede den. Det er fint. Du spiller en smart. Det virkede ikke. Trigge mig. Nix. Der ligger godt. Han har den. Der. Nej. Nice. Nice, at du lige predicted ham. Du er ellers close. Nej, han er god. What? Jeg kan ikke nå det. Hvorfor spiller han ikke ranked? Hvad laver han? Kan han så smutte ind i ranked? Der ser det der! Hvad er det for noget? Det er dig. Okay, no. Nej, det er dig! Nå. No. Whatever. Okay, den er for langt. Nej. De er så gode, dem her. Okay, jeg prøver lige at trick dem lidt. Dammit. Jeg kunne ikke nå så meget der. Hvorfor var det mig, der døde? Sådan der. Alright. Okay. Den har du. Nice. Den har den der. Nej! Jeg har den ikke. Pas på ham der. Nej, jeg vil! Jamen, de er så gode, dem her.
De er så fine, ikke? Jeg kører ind i ham. De sådan der. Det var han utilfreds med. Ej, jeg hoppede den bare op. Den har han sikkert. Jeg skubber til ham. Jeg skubber til ham. Fedt. Sådan. Hvad gør de? Hvad gør de? Det er... Altså, vi er lidt bagud. Men jeg tror godt, vi kan. Ej, jamen. Fik ikke bagdel med. Den der, let's go. Let's go. Let's go, let's go. Så I don't know. Altså, hvad synes I? Jeg synes faktisk, det går okay. Det var så tæt på at gå ind den der. Jeg synes, det går okay. Jeg synes, du gør det godt. Tak. Det er så deres pris på. Hvor jeg fik boost. Har du? Jeg ramte. Nice. Kan du flyve? Nej, det kan du nok ikke. Ej, jeg kan ikke. Kan du ramme den der? Jeg kunne engang. Ja. LOL! Åh, det var close. Det var lige før, det var selvmål, det der. Ej, ærgerligt, det ikke var en pinch. Hvordan kigger jeg bagud? Det ved jeg ikke, hvordan jeg... Åh, nej, har du den? Nope. Ej, hvor var du hen? Du er helt ude i siden. Nej. Jeg røg over i siden. Jeg prøvede at få løftet. Okay, vi skal bare lige have et mål, så, altså, så står det lige. Easy. Tænker jeg. Det kunne du bare have sagt. Ja. Nice. Han rammer ikke. Hvad laver du? Ja, tak! Og jeg kalder ham god. Og det er også ham den anden. Det er Hippo, der er god, skal vi huske på. Jamen, jeg er god, chat. Giv mig det. Prøv at chat. Det der, det var mig. Det var alt sammen mig. Alrighty. Han kigger bagud. Hov, nej, ups. Jeg ved ikke, hvordan han kigger. Går den ind igen? Jeg ved ikke, hvordan han kigger bagud. Er det... Jeg var alt for langsom. Hvad pokker det? Åh nej. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke finde... Ej, du er det bop. Ja, jeg kan ikke de der hurtige reaktioner der. Det kan jeg simpelthen ikke. Det er... Okay, så hvis jeg skal køre bagud her, så er det... Never mind. Han flexer på mig. Okay, han har den der. Den kan jeg ikke nå. Nå, heldigt. Han tog mit boost! Taber! No! Det er løgn. Nej. Det gør han ikke. Nej! Foxy. Ja. Okay, det er fint. Det er... Nej! Ej, det skal jeg lige lære på controller, det der. Okay. Har du? Pas på. Han går udenom. Ja. Ej, ærgerligt. Nej, hvorfor misse? Ja, vi er done. Vi er done. Nice. Nej! Okay. Ej, Hippo. Nej! Den har jeg ikke. Jeg har ikke noget boost. Okay. Men de er altså også gode, dem her, synes jeg. Hvordan ramte jeg ikke? Okay. hvad har de tænkt sig at gøre? Nej. I need boost. Der. Nice. Ja. Har du? Nice. Nej. Nå, okay. Den har den der. Jeg skubber den væk. Nej, hvordan misser den? Ej, jeg er dårlig. Okay, er de gode nok? Prøv at spørge. Jeg er virkelig elendig. Jeg aner slet ikke, hvordan jeg skal spille det her. Næen. Åh, mand. Okay. Jeg prøver lige at flyve for den der. Nej! Ærgerligt. Ja, hej. Skynd mig bare. Jeg skal bare lige have et mål, hvis jeg kan. Værsgo. Jamen prøv. Jeg var slet ikke op. Nej. Gør den ind? Nope. Run frem og... Nej. Okay. Det er fint. Nej, det er fint. Ikke så godt. Nå, okay. Jeg tror ikke, de kan bruge dem her. Det er meget bedre, end jeg havde regnet med. Du laver random blip. Jeg tror, jeg prøvede at... han er faktisk okay. Jeg tror, han prøvede at pinche med mig. Jamen, se lige mig. Solo play hele vejen. Hvad gør han så? Ah, han er jo vild. Ja, det er faktisk okay. Og jeg er elendig. Det skal I ikke tage af. Jeg er på controller. Nu skal ikke være elendig nu. Han er god. Close.
Alright. Oh nej. Han flyver rundt, mand. Hey! Så rammer jeg den. Hey. Næh. Han er faktisk god til spillet. Det synes jeg. Crap down. Oh, har du den? Næh. Han flyver rundt. Amen. Han flexer, det er hvad han gør. Jamen, han skulle lige vise sine skills af, det skulle han. Ja, det skulle han. Oh. 89 kroner, mand. What? Damn. Douglas, tusind tak for donationen, mate. Tusind tak. Det sætter jeg virkelig pris på. Fyld lidt noget hype i chatten, mand. Det er vanvittigt, det der jo. Sådan. Sådan, faktisk. Nice. Han spiller altså godt, ham her. Det gør han. Han er god. Åh, jeg missede. Okay, jeg skal lige lære alt det her. Ja, det er første gang med controller. I må ikke blame mig. Blamer dig lidt. Pinch. Hej. Jeg landte bare ned ved siden af en eller anden. Au. Okay, oh man. Jeg er inde igen. Ja. Nej. Den går gået direkte ind. Så er det nu. Nej. Har du den? Han kom lige flyvende. Wow. Wow. Han er sindssyg, ham her. Han er over det hele. Ja, han er. Ej. I tried. No. Kør ind i en. Jeg er slet ikke med nede. Ej, han er vild. Jamen, han har den. Han går ind den der. Nej. Han er over det hele. Skubber den væk. Ja, ja. Sådan, Foxy. Ja. Han flyver. Jeg lægger mig herover. Ja, tak. Yes. Okay, great pass, ja. Yeah. Wow. GG. Ja, det er rigtigt, men det var ikke en freestyle. Nå. Sorry, det var lidt... Er det et mål? Nice. Undskyld, jeg kan altså ikke bare freestyle, altså. Nogle gange skal man også bare tage det der skud der. Oh my god. Nå. Wow. Okay, den vi skubber. Det er ellers epic save. Jeg ved ikke, hvor jeg havde gået ind, hvis ikke jeg havde ramt den. Jamen, vi skubber. Jamen, vi skubber frem og tilbage. Var den gået ind der? Ja. Yeah. Havde den ikke det? Han havde ramt overliggeren. Jeg tror, han havde ramt overliggeren. Ja, det er også alt sammen din skyld. Ja, det er min skyld. Ja. Oh, han kørte også efter den. Jeg rammer ikke. Hvordan har han? Ja, han har den altid. Nice. Så vi fører det. Ja. Hvad gør de der? Ikke en pind. Ew. Nej, jeg kan... Jamen, han har den. Han har den, selvfølgelig. Han er vild. Hvad havde du regnet med? Jeg ved det ikke. Altså, jeg ved ikke, hvad havde regnet med. Han er bare mega vild. Den ligger godt til ham. Flyver han videre? Hvad laver han? Nej. Jamen, han har den. Verdensklasse guttermand. Verdensklasse guttermand. Hvor han har den. Alright. Jeg er lort. Ja, bare roligt. For jeg kan ikke være god på kommando. Du er ikke den eneste, der er dårlig. Jeg skal også lige øve mig. Close. Okay, jeg skal have boost. Og så kommer jeg lige med op igen. Dammit. Close. Nu flyver efter dem der. Alright. En sindssyg donation, dude. Hvad? Prøv at se donation. What? Hvad foregår der, mand? Det er jo sindssygt, det der. Kom så. Okay. Nå, vi har vundet den her. Vi har vundet. Alright.